Som 8-årig dreng at få lov til at sætte sig ned i en optimistjold og være skipper på egen båd, det er jo en utrolig stor frihedsfornemmelse. Det er jo, altså som man sejler en optimistjold som barn, det er jo fuldstændig den samme fornemmelse, som man har, om man sejler en 50-fods millionjagter. Det er jo en enorm stor følelse af frihed. Altså det var jo fedt som barn at få lov til at få råderet over sejlklubbens optimistjold og måtte sejle i dem fuldstændig, som vi ville selv. Og var vi bare et par stykker sammen, så måtte vi jo gå ned og søsætte dem og sejle ud. Og vi sejlede jo helt så langt fra Marstal til Birkholm. Og var måske lidt urolig for, når vi kom hjem, hvad skulle mor og far sige til det. Men de stolede på os og vidste, at vi godt kunne klare det. Og det var jo et enormt eventyr at sejle fra den ene ø og helt over til den anden ø. Det betyder rigtig meget at være opvokset i Marstal, tror jeg, for at have den her udlængsel. Marstal er jo ikke langt væk, det er jo verdens midte, og når man er der, så har man jo hele verden samlet på et sted, fordi folk har jo været på så mange forskellige steder, og alle sømændene bringer jo stemning og ting med hjem fra hele verden. Så det er klart, det udløser en udlængsel at være der. Det er jo eventyrslængsel og udlængsel, som gør, at vi vil ud og sejle. Og grunden til, at vi ikke bare har fløjet over Atlanten, men sejlet over Atlanten, så det ville jo godt nok være væsentligt billigere og enklere at flyve over i stedet for. Men det vil jo ikke have givet det samme eventyr, vi ikke have givet de samme oplevelser. Bare det, når noget går i stykker, og man skal ned på et lokalt værksted og prøve at få det repareret, man får en helt anden kontakt med folk, end man gør, hvis man flyver.